Jeg er gang med at hjælpe ejeren Simon Spies med en større virksomhedsovertagelse. Mogens Glistrup, jeg repræsenterer Spies Rejser. Det må hun tage min advokat. Simon Spies er ikke noget godt selskab, Mogens. Han er en driftig forretningsmand. Undskyld, men hvor er alle de der fine herrer, som vi har tænkt os at tage røven på? Altså, mit tilbud, det var jo ikke evigt. Faktisk, så tror jeg, det er 50.000 kroner mindre per minut. Tager du ikke tid, Mogens? Mine damer og herrer, vi er nu i rejsebranchen med egne fly. Vi sælger billige rejser til Mallorca. Vi sælger drømme om fest, jo. Spis, vær fræk, jo. Spis, rejs og vær glad. Ja, det er det, jeg sagde. Spis, rejs og vær glad. Det var mig, der sagde det. Spis, rejs og vær glad. Kan du se at ringe til Ekstra Bladet, hvis vi skal komme herned straks? Og så sige til dem, at du tror, Simon Spis, han er ved at skære helt ud. Det er min nye målbøj i dag. Hurra! Skatteskyderne i dag er sammenlignet med jernbanesabotørerne under besættelsen. De gør et farligt job. De gør et fædrelandsnyttigt job. Som om du er en stor martyr, som de alle sammen er imod. Men det er de. Vi har i dag påbegyndt efterforskningen af landsretsafører Mogens Glistrups skattevirksomhed. De sidder fast i Glistrups spændende. Vi er bange for, at vi springer det hele i luften. Og det gør vi også. Du stopper ham. Det kan du da ikke, Simon. Han er din bedste ven. Vi svømmer i penge med, hvad mennesket brug for. Hvad jeg brug for? Jeg troede efter alt, hvad jeg har gjort. Hvad du vil stå op for mig? Simon skal igennem nu. Jeg vil også have en kvinde. Og kærlighed og en familie. Gift dig med en ung kvinde. Jeg tror aldrig, vi får den her bil tilbage på vejen. Vi finder en mekaniker og afskriver udgiften som forsøg på alternativ høstningsteknik.